Jeg hedder Lauke, og jeg er 10 år. Fodbold gør mig glad. Fodbold er mit liv, det er min store drøm. Jeg er altid fokuseret og spændt, når jeg skal spille. På vej til træning sidder jeg altid og tænker over, hvad jeg kan gøre på banen. Når jeg spiller fodbold, føler jeg mig altid så fri. Når jeg har bolden, findes der kun den ene ting. Fodbold. Jeg har fokus på bolden og på spillet. Koncentration. Jeg kan godt lide at lære nye ting. Når der er et nyt trick, jeg vil lære, så går jeg ud og øver det. Jeg elsker at lære nye ting, som jeg kan bruge i min fodbold. Jeg tager min træning rigtig seriøst, for hvis jeg ikke tager det seriøst, så bliver jeg aldrig bedre. Jeg elsker at have min bold ved mig. Jeg bor på landet med min mor og min far og min storesøster. Der er 3 ting i mit liv, jeg elsker allermest. Min fodbold, min familie og min dyr. Neymar og Messi er mine store idoler. Neymar laver tricks, og Messi er mere dribleren. Jeg elsker at læse om de store stjerner. Jeg vil rigtig gerne lære at spille som dem. Min morfar var på U16-landsholdet, men fik en knæskade, så han måtte desværre stoppe sin fodbold. Men nu støtter han mig i min fodbold. Jeg passer min skole, men det er svært, når man næsten kun tænker på fodbold. Når jeg bliver stor, vil jeg være verdens bedste fodboldspiller.